ild til en osterrej. Så spiser du dem ikke mere. Hvad sker der? Den brænder helt vildt, og så er det bare så helt sort, knaldsort røg, der Det kommer må op. stinke. Hvordan dufter det? Dufter helvede til. Altså, de smager godt, men prøv at sætte ild til en af dem. Det er for eksklusivt. Har du prøvet at sætte ild til en drejeost? Endnu sværere. Det dufter for den godt. Den brænder. Din kone har tækket og bedt dig om at tage afsted. Og det har du selvfølgelig gjort, fordi du gør alt, hvad hun siger. Og det skal der laves om på nu. Da I mødte hinanden, kørte du på motorcykel. Du gik på jagt og drak øl til aftensmaden. Nu kører du på cykel med cykelhjelm. Kødet er plantefars fra Netto, og øllen er blevet til din hjemmelavede rabarbersaft. Men det er slut nu. Og derfor står du her midt i en skov, kun iført boxershorts, sammen med Karl Mar Møller og råber: Jeg er en mand! Så lad skægget gro. Glem alt om kællingerne derhjemme og gør dig klar til at blive en rigtig mand sammen med os andre på det mandekursus, der går under navnet Tsunami og Manasset. Det er meget godt. Ej, den er dårlig. Ej, den er god. Den skal du længere på landet. Manasset. Vi ved jo godt, at de alle sammen drømmer om at få svar på ting som: har Johan Ørting en piercing i fissen? Hvordan skaffer man en ladyboy? Og er Roland Møller stiv lige nu? Hvor skulle man ellers svare på det? Andre steder end her i Parnasset. I dag skal vi snakke om, hvor grænsen er, altså inden for abort. Vi skal snakke om biohacking, og hvis vi når det, skal vi vende noget så sexet som samtykke. Men det skal vi ikke gøre alene, vel, Tjerno? Nej, vi har nogle rigtige mandemænd. Den første rigtige mand er nemlig en rigtig mand. Lige på nær hans tøjvalg og hans begejstring for at strenge instrumentet ukulele. Ifølge hans bookingbureau er han en rutineret komiker, der diskuterer temaer, som de fleste komikere aldrig kunne finde på at tage op. Tag godt imod manden, hvor ingen kan vide sig sikre. Den løse kanon, Jakob Svendsen. Altså, Jakob, vi bliver nødt til at høre, hvad er det for nogle emner, lige præcis du tør tage op, som andre komikere ikke tør? Er det parforhold? Nej, det er abort, det er biohacking, og det er samtykke. Jamen, det er så vildt. Det er det. Det er de tre temaer, som jeg taler mest om. En af de modigste mænd, vi kender. Den næste rigtige mand er så meget mand, at han har lavet et helt tv-program om at være en fucking mandetåbe. Han har stået igennem vanvittige ting, som at blive stukket af dødsmyr, taget ayahuasca i junglen, og værst af alt set Carsten Gren nøgen. Velkommen til vores yndlingsjøde, Michael Myllebak Christiansen. Vil du ikke lige forklare for lytteren, og for os andre i rummet, hvor gammel er du? Jeg er 49. Kommer det ikke som et chok? Nej, vi ved det godt, jo. Jeg ved det godt. Jeg troede, du var nogen af 30. Tak. Det er jo skud til mor Heidi og far Einars gener. Ja, det er bare... det må være det. Ja, jeg er meget imponeret. Du fylder snart 50. Hvad skal der ske? Så har du også ligget i sprit i... Du er ikke dårligt til at regne, det må jeg sige. Hvad der så skal ske, så skal jeg vel lege Sundby Idrætspark og holde stor mandeturnering med en masse damer. Er vi inviteret? Selvfølgelig. Ja, det bliver godt. Det er for lækkert. Det bliver fedt. Sidste macho-mand kan det hele. Han kan tale tysk, han kan gro overskæg, og han kan sikkert også være i krig. Vi kender ham fra film som Undercover, Under Sandet, Under Verdenen, og vi kunne blive ved. Og det gør vi sgu. Nordvest, Kabring, Retfærdighedens Rytter, og vi kunne blive endnu mere ved. Og ved du, det gør vi også. Englemageren, Valhalla og en chance til. Og vi kunne blive ved, men det har vi ikke tid til, for vi skal nemlig til at præsentere Roland Møller. Altså, vi bliver nødt til lige at rose dig. Du ser strålende ud. Tak skal du have. Du har mange gode briller. Ja, jeg kører mange briller for tiden. Og den der brille, firkantet, lidt blåt glas, den er god. Det er rigtig godt. Jeg kan varmt anbefale at bruge blå glas. Hvad gør det? Det tager alt det dårlige lys fra computer, og vi er omgivet af i hverdagen. Det får mig til at ligne på 50, eller? Det er jo faktisk biohacking. Men nu er jeg jo 52. Er du 52? Ja, og jeg har kendt møgungen derovre lige. Vi har kendt hinanden siden 20'erne. Over 20, ja. Siden vi var 20 år gamle og sådan noget, tror jeg. Dengang, hvor det var Michael, der var den mest kendte. Ja, det var det. How the roads have changed. Men Møller var stadig ikke mest frygtet, det vil jeg lige sige. Ja, han gør stadig det. Det var sgu med hestehale og oversavet jakkevær. Er du bange for Roland Møller? Nej. Har du været bange for Roland Møller? Du skal fucking ikke være bange for Roland Møller. Han har altid været rar. Der er en præmie i dag til den, der klarer det allerbedst i Parnasset. Det er en flaske, gammeldansk. Næsten ikke åben. Den er ikke åben. Den er sgu, ja. Hvad er jeres I gamle dage, der kunne de ikke holde møder, uden at man drak en gammel dansk. Jo. Nu siger du de. Ja, for jeg var der ikke. Okay. Det er så gamle dage. Det var, fra før du var... Fra før jeg blev inviteret nogen steder hen. Det gør jeg forresten ikke stadigvæk ikke rigtigt. Jeg tror, det er min 7. yndlingsbitter.
Ja. Underberg nummer 1. Arnbitter. Arnbitter. Arnbitter, Færne, Under, Nielsen. Von Osten. Skal jeg lige prøve at smide en armbitter, de har glemt at lukke, som smager lort, men som stadigvæk er bedre end ingenting. En enkelt, og så til sidst gammeldansk. Nå, den ligger på sidste pladsen. Ja, det er altså. Nå, okay. Nå. Vi skal Jeg kan vinde den alligevel. vi skal lige have svar på det, vi spurgte om. Jeg tror, vi skulle drikke den. Vi kan også drikke den. Det kan vi også. Så åbn den. Så vinder alle. En tår hver? Ja. Ja. En tår. En tår. Prøv nu drikker vi den der flaske i det her program. Ja, Jeg skal godt. lige være direkte psykolog Og bag. vi skal nemlig vi skal lige have svar på en ting, Roland Møller. Behøver. Er du stiv lige nu? Nej. Hvornår har du sidst været rigtig fuld? Det er fandme lang tid siden, desværre. Hvorfor? Ja, jeg har lige hentet nogle glas. Ved du hvad? Jeg skal bare lige have noget lyd på. Ja, okay, det er rigtigt. Jeg er jo dobbeltmoralsk, ligesom alle mulige andre, kan man sige, et eller andet sted. Men jeg er begyndt ikke så godt kunne lide alkohol. Nå. Altså, det er jo faktisk også det eneste rusmiddel, hvor man bliver aggressiv. 50% af al vold bliver begået, når man er fuld. Ja. Er det et fakta, eller er det en... Det er fakta, ja. Er det rigtigt? Og så altså, hvis jeg skal tage det skridtet videre, så er alkohol, det er jo en ond ånd, der besætter din krop og kun gør nogle... Og det kan du læse. Jamen, det man kender. Jeg vidste ikke, det var jorden, Og vi var kommet i studiet. og hvis vi skal gå helt i bunden på det, så latinske ord spirituse betyder jo sjælespiser. Nøjeren. Og når jeg har det med i regningen nogle gange... Spiser simpelthen. Den æder din sjæl. Sjæles. Og det ved du Jeg tror også ikke bare, det betyder ånd. Hvad siger I til en øl? Jøden står og deler øl ud. Er der nogen, der kunne drikke en øl? Jamen altså, vil du helst have øl eller Roland Møllers løgnagtige latin? Iskold. Altså, vi kan da ikke... Det er over 12, ikke? Jo. Og så var... Nej, men jeg er stoppet med at drikke mig rigtig, rigtig fuld, og hovedsageligt mest af tømmermændene. Ja. De er ondskabsfulde, specielt når man er over 50. Var det ved 50, at det kom rigtig slemt? Det begynder, det er sådan en snibbold, ikke? Ja, okay. Den begynder at rulle, så hvis jeg skal ofre min hårdt trænede krop, for jeg træner til hver dag, Ja, man kan se og jeg plejer også at sige til mine trænere, når de sagde til mig, Roland, hvorfor... Hvis du nu var lidt seriøs omkring det her, så kunne du nå langt. Så sige, bror her, jeg træner kun for, at jeg kan gå i byen. Altså, det var så ligesom for at veje det op, ikke? Bare for nulstil. Nu er jeg nået til et punkt, hvor nu træner jeg derudad, og nu går jeg kun i byen, hvis der ligger en rød løber, eller der er et eller andet at fejre. Men det gør der jo hver gang, Roland Møller går i byen, ikke? Nej, det gør der faktisk. Nå, jo. Og det er også fint. Skål, drenge. Skål. Bider man sådan en herovre? Nej, det gør man Det kan jeg kraftigt Det love dig for. men det er ikke du holder øje med dig. Prøv at se, Svend, han har fået en helt tandkrus. Så vipper vi. Hvad snakker du? Hold da kæft, må jeg se, du fik det nok. Okay, du er... Jeg skal til psykolog lige her bagefter. Er det rigtig mandet? Nej, det er enormt... Sådan, det er en dreng, der falder under for gruppepres, det der jo. Det er det. Jeg har aldrig nogensinde kaldt mig selv mandet. Det er jo derfor, jeg er her sammen med jer for at lære. Jeg kan give dig en psykologteam. Den første er gratis. Den har man hørt Det lyder før. farligt, men det vil jeg gerne. Jeg tror faktisk, at lige præcis, at psykolog er en beskyttet titel. Er det det? Ja. Jamen, så en terapeut. Terapeut må du gerne. Ja. Terapeut er ikke en beskyttet titel. Nej. Jeg har været Det er til godt at vide. psykolog i Ligesom morges, borgmester. og min psykolog kommer ret meget for sent. Kan jeg tillade mig? Kan du ikke lige tage den lige helt fra? Altså, det må man da ikke. Nej, det tænker jeg også. Jamen, jeg har bare lagt mærke De til... har alle sammen selv problemer jo. Det er jo altså... Men da hun så kommer for sent, 8 minutter for sent også, hvad er det første, hun gør, da I sætter sig ned? Begynder at kigge på sin computer. Så siger jeg sådan, hvordan har du det? Og så siger jeg sådan, jeg har det. Og så... Ja, du spørger hende, hvordan hun har det. Ja, og hun sidder bare og kigger ned på sin computer sådan her. Ja. Nå, okay. Så tænker jeg, hun er i gang med at købe en fed rejse, eller nogle billetter til en koncert, eller sådan noget, og skal sidde i kø til det. Ja. Så hun sådan, nå, okay, du har det dårligt, okay. Ja. Yes, nå, ja, okay. Ja, det var lidt mærkeligt. Kan man tillade sig at De sige er lidt mærkelige. Jeg tror, hun fik sig et slag pip. Er det det? Ordentligt slagpip. Ja, men det er på computeren. Ja, men du ved jo godt, de fleste psykologer, de læser jo til psykolog, fordi de selv er fucked up. Ja. Ja, okay. Det er de. Det kunne Det er være jo godt, at vi har sådan nogle mennesker, der gør sig kloge på det. Ja. Men det er da ret skørt, at det er dem, vi lader rode ind i hovedet på os. Ja, det er endnu mere skøre, at vi stoler på vores politikere. Hvad? Nå ja, men det... Så de, Okay. hold da kæft, der er nogen, der har knupperne. I kan selv trække stregen. Ja. Vi skal have varmet jer lidt op. Jeg siger nogle forskellige ting, og I skal sige, om I er for eller imod. Roland Møller, ordet kælling. Imod. Nå, undskyld. Du var imod hele... Han er fræk. Ja, det er godt, I står langt fra hinanden. Ja, men det er nogle gange, når de finder ud af, at man ikke er så farlig, så bliver de rigtig, Og nu rigtig fræk. smører Roland Møller altså ærmen op på sin pyjamas. Jeg ved ikke, om kameraerne fanger det her, men mens jøden han står og laver provokationer, så står han bare og smører ærmerne op. Og jeg står imellem dem. Det er fedt. Jeg får tæsk. Er det ikke rigtigt? Nej, det gør du ikke. Ordet kælling, Roland Møller. For eller imod? Hvis vi bruger det moment. Ja, tak. Hvad siger Svendsen? Jeg er imod, tror jeg. Jeg bare, Tror? ja, Det skal du gøre ned i kirken her, der skal du vide. men det gør jeg hele tiden.
Ja. Hele tiden. Jakob Men i kirken, der er det forkert. Meget Nå, klart. okay. Ja, i kirken, der er det rigtig nok. Der må man gerne. Der må man gerne sige kælling. Ja, det tror jeg. Ja, der bruger man meget, Er det for en kirke? der bruger man meget ordet skøge. Skøge og... Det er meget bibelsk. Ja. Altså, Jeg hørte, det er en beskyttet titel. Maria Magdalena, og være din... skøge. Jeg synes, det er et godt spørgsmål, Roland stiller. Hvad er det for en kirke? Jeg kommer ind i noget, der hedder Byens Valgmenighed. Okay. Er de lidt, du ved... Hvad hedder den? Byens Valgmenighed. Det er en valgmenighed. Inde i byen. Hvad er en valgmenighed? Nej, jeg er klar for, at du spurgte. Nej, det er godt. Jeg er glad for, at du Valg, spurgte, det fordi er en blanding af politik og... Ja, men det er noget, hvor vi selv har valgt vores præst, for eksempel. Så vi får ikke nogen støtte af staten. Nå. Og så, så I betaler for dem. vi betaler selv for dem. Og det er meget sejt, faktisk. Ja, det kan man ikke. Det gør muslimerne også med imamer. De vælger også deres egen imam. Og jeg ved ikke, om de betaler. Jeg ved, Men så tæt på muslimerne, som vi overhovedet kan komme. Godt. Ordet kælling Jeg kan fortælle dig en ting. ikke langt. Roland Møller. Jeg er Sankt Paulskirken, som jeg bor lige ved siden af. Der kommer ned ved. Er det ikke Der den vil jeg ikke- linje? Nej, det er for enden af Borgergade. Nå, ja. For enden af Adelgade. Ja, tak. Ja, Helt for enden af Adelgade. Du kan stå helt nede og være stangstiv. Og så hvis du kigger rigtig, rigtig langt ned, så kan du se kirken nede for enden af gaden og kirketårn der. Men der det vil sige, det er faktisk en af de få gange, hvor jeg tænker, jeg skal fandme ind til en af de gudstjenester der, fordi der er 2 kvindelige præster. Og hvis ikke jeg havde spurgt dem en dag, hvad fanden de lavede inde bag stativet, inde i kirken den, fordi der er ikke nogen, der må gå på det græs, så har jeg aldrig vidst, det var præster. Nå. Dem kunne jeg godt tænke mig at vælge til Kinddans. Dem vil du gerne. Men hvor mødes I hen? Mødes I i en kirke, eller hvad? Ja. Betaler I også for det så? Altså, det er ikke sådan, at vi betaler for vores egen præst, og så kirken bliver stillet til rådighed. Nej, Og det er ikke ligesom at være med i Sats, og så melder man sig ind, og så glemmer man at komme derned. Så betaler du bare til en præst, du ikke bruger. Her hvor vi skal lige lave nogle burpees, hvis det er okay. Løft den der salmebog. Og Ja, præcis. Lækkert. Hvad siger jøden? Ordet kælling for eller imod? Desværre må jeg sige for. Men det er kun fordi, at jeg lavede et nummer sammen med Hæfte, hvor vi havde Steffen Brandt på omkvæd, og vi havde fået lov til at sample ham, og det hele var fedt. Og så hørte han der, og så var han sådan, lige det der ord der, det er sat med, det er godt nok ikke så nutidigt. Så gad han sgu ikke være med på det alligevel. Og så var det sådan lidt, skal man så tage det ud, bare for så desværre. Hvis jeg bare havde været lidt mere woke, så... Tog I det ud? Nej, det gjorde jeg da ikke. Det er godt. Så I har ikke lavet noget nummer med Steffen Brandt? Jo, jeg har lavet flere numre med Steffen Brandt, men ikke det her nummer med Steffen Brandt. Men er drømmen så at lave et nummer, hvor du får lov til at sige kælling på et Steffen Brandt nummer? Det vil ikke være dårligt. Kan du huske Odense Assholes? Jeg kan godt huske det. Ja. Oh my god. Kælling, du kan ikke køre bil. Ja, Kælling, du kan ikke køre bil. Bøsserblød, lyserødt og andre Flyve på bagsædet. Men det tror jeg også var med en snært af sarkasme. Ja. Altså, jeg tror, jeg kunne ikke finde på at bruge det til en kvinde, hvis jeg var sur, men jeg kunne godt finde på at omtale en mand som en kælling. Er det kun mænd, der kan være kællinger så? Nej, det er det piger, jo de ikke. kan være nogle lækre kællinger. Ja, En lækker det kan de faktisk godt. Og så hvis ordet foran er positivt. med en lækker kælling. Kan det ændre det hele? Det er en gammel kælling og en sladderkælling. En flok kællinger. Okay. Ligesom os. Det er mandeagtigt, det her, kan I mærke? Så der er ligesom... At Det kan også være mænd. Så er det koner, og med i, så mænd, de kan være killinger, kyllinger, men konerne, de er kællingerne. Kyllingerne. Ja. Nå, Roland Møller. Ja. vil du styre dit program? Mandekurser for eller imod? For. Ja, har du været på mandekursus? Ikke nu, men jeg fik et i 50 års gave for 2 år siden. Og, Hvorhenne? I Sjøvik. Men skal du ikke sådan demandes lidt? Er du ikke lidt for mand, og du skal måske på sådan et, hvor du lige bliver afmandet lidt? Nej, jeg er også meget følsom. Så jeg tror faktisk, jeg er meget i kontakt med min feminine side. Og det er, at der er nogle mænd, der misforstår det. Og så er det så, at man må trække sin maskuline side frem af jer til, for at få lov til at være feminin. Er det, når du står der med papillotter og knæsokker nede i godt? For eksempel, ja, du kan se det, sådan som jeg mødte op i dag. Det kræver lidt, ikke du ved? Altså, det er jo en pyjamas, der er blevet, Ja, på stivet. det fix. Ja, lidt fix. Det er fix. Jakob Jeg er blevet Svendsen. lidt fixet. Men hvorfor er det Roland? Jeg tror, jeg vil sige for, hvis Roland lavede et mandekursus. Ikke? Ja. Hvis du lavede et mandekursus, så kommer The final mandekursus, du. Ja, men det er sjovt, all. Altså, jeg er blevet tilbudt rigtig mange tv-programmer. Og mit team ikke har jeg laver tv endnu. Men jeg må sige et program, som der fanger mig, det var det, Jøden lavede, som vi talte om før. Tåber.
Jeg vil ikke kalde dem tupper. Det var sådan nogle manddomsprøver i forskellige kulturer rundt Jeg ville omkring gerne i have, verden, at det skulle hedde drengerøv på mandeprøve, men de kloge mennesker mente, at det er meget mere fængende titel at kalde det for tupper på eventyr. Ja, det var... Det andet var federe. Ja, What, man? drenge, mande, røveprøve. Men hun fik jo ret, altså, hvis det var, I gik med til det. Nå, men i hvert fald, sådan et program, eller et kursus, kunne jeg godt... Det havde været fedt, hvis du tog rundt og lavede prøver rundt om i verden. Jeg er jo en sokker for at flytte folks grænser. Så derhen, hvor jeg synes, de skal hen, ikke? Nej, jeg ved ikke, hvorfor. Det hedder at manipulere folk. Jeg kan tit se... Det lyder meget putinsk. Måske passe på, hvad jeg siger. Han er måske ikke det værste, der er sket. Altså, Skål! Ja, skål med det. og jeg er også fuld. Ja, For helvede, jeg er noget fuld. Ja, Gamle fuld. Det er sgu den gamle dans, der taler nu. Jeg har bare ikke spørget mig. Prøv at det der med at byde den over. Det var ikke lige mig heller. Hvem nåede vi til? Mandekurser, Jakob Svendsen? Kommissionen. Ja, jeg laver et mandekursus for. Ja, Og hvad siger sådan en mand som dig? Så længe jeg ikke skal være med på det, Okay. Så kører det bare. det laver de bare. Det laver du bare. Du er også faldet lidt af på den, ikke? Nej, det var mest, jeg synes, det var så flovt. Jeg synes, det var sådan Jeg synes, det var et fedt kursus. kælling, Nej, det er Altså, sådan noget, hvor du skal i kontakt med dig selv. Det der Roland står og siger, hører du slet ikke efter? Jamen, det er mest, fordi jeg lukker øjnene, og så ser jeg sådan noget Karl Marmøller, der er sådan noget. Det vil være åndssvagt. Altså, det mandekursus, jeg skal på i Sjøvik, det er det ved sgu ikke, Wellness. mandekursus. Det er faktisk et silent retreat. Nå, Er det rigtigt? Er det Ja, jeg silent skal holde retreat? min kæft i 5 dage. Det lyder mere kan som du et ikke. menneske-retreat. Det lyder mega fedt. Men, og det er det også. Og ved du hvad? For alle os andre på Roland bare holde sin kæft i 5 dage. Starter nu. Det skal da nok indrømme, det bliver en udfordring. Men på den anden side, vi sad og snakkede om det før jo, ikke? Du ved, altså, nogle gange, altså, der er ikke ret mange mennesker, der har fundet ud af, hvor vigtigt det er nogle gange at være alene. Og i flere dage faktisk. Fordi det er først, at du begynder at høre din egen stemme, og du hører din egen behov, og hvad det egentlig er, du gerne vil. For ellers så bliver du bombarderet med alle mulige indtryk ud fra din kæreste, din familie og dit job og alt muligt andet. Altså indianerne, de havde sådan et ritual, hvor de gik væk fra stammen, når det var, de skulle til, og det var også en manddomsprøve, ikke? Og så skulle de sætte sig i solen, uden mad og drik, indtil de fik en vision om, hvad de skulle foretage sig i livet. Og nogle gange, Kan du høre, hvor lidt Karl Møller det her det er? Ja, men det der, det lyder om... Det der, vi skal med på. Det lavede jeg jo på samme Hvorfor var du så hurtigt til at sige nej? Det er derfor, jeg siger... Vågnede ned på stranden. Men hvorfor er du så hurtigt til at sige nej? Nej, det er mest fordi, at jeg lukker øjnene, og så ser jeg nemlig sådan noget lidt kav noget for mig, hvor man sådan bliver tvunget til at... Du skal ikke være så lukket øjne. Du skal være mere åben. åbn dig op. Åbn dig nu op. Åbn Også dig dine op. øjne og dit kropssprog. Okay, jeg vil gerne være med i hulen. Jeg vil gerne spise skovsnegl. Ja! Vi skal videre. Roland Møller, dyresex for eller imod? imod. Hvad siger Svendsen? Nej, jeg er altså Hvad imod. sker der? Det er nødt. Du har ændret holdning, Svendsen. Ja, det har jeg. Hvad siger Eller? Jamen, jeg har det igen ligesom med mandekurser, så længe jeg ikke behøver at være med til. Karl Møller ikke er med. Men igen, jeg synes, det er noget mærkeligt noget, at... Er det synd for dyrene? Jamen, det er da synd for dyr. Det kommer an på, hvad det er for en dyr. Hvorfor? Hvis der er en eller anden... Er det jydedyr eller fimbodyr? Altså, hvad? jeg mener Sort det. dyr eller mørk dyr? Hvad er det, Hvad er det for noget med Hvad det? er det for et dyr, med, du gerne vil knipse Nej, sig? Jeg siger det. Hvad for nogle dyr må man gerne knippe i stykker? Jamen, jeg tror for eksempel, hvis et menneske stillede sig op Hvad var den bag sidste en sætning? eller anden elefant og stod og hamrede den ind, så tror jeg ikke, den vil lægge pisse meget mærke til det. Det skal da, jo, det tror jeg. Den er ret klog, en elefant. hvis det var Roland Møller i år? Jamen, jeg har godt hørt, det er stort, det er flot omskåret. Nej, det er jeg her, Hassan. Det er noget helt andet. Har du det? Okay, vi skal Roland Møller. Morgenfester, for eller imod? Ja, folk skal have lov til at morgenfest, men det bliver uden mig. Men mindre jeg lige er vågen. Altså, det gjorde jeg på et tidspunkt. Jo. Der var jeg smart, da jeg skulle træne op til nogle ting, så fik jeg ikke gået til mig ud. Og så skulle jeg tidligt op, og så prøvede jeg at finde nogen at træne med. Det var der ikke nogen, der ville. Så synes jeg, hvad laver I? Så var de i gang et eller andet sted. Så tog jeg derud. Bare for at være nysgerrig. Kom helt ædru i træningstøj. Og det havde jeg faktisk meget succes med. Nå, Hvad bestod succesen i? Jeg fik revet en dame eller to med. Nå, okay. Ja. Man fik lavet en lille aftale. Nogen kom til at love en noget, de ikke lige skulle have gjort. hvor Eller, lækkert. man fik sat nogle ting på plads, der ikke var blevet sat på plads. Og noget, altså, jeg tog dem jo på det sovende ben, kan man sige. Ikke? det er smart. Det er godt tænkt. Det har jeg gjort flere gange. Men, Det er jo bare dig, der er kommet med sådan en sportstaske fuld af kreatin, og de har tænkt, så er der morgenfest. Altså, den fortsætter. Hvad siger altså, de havde købt narkoen af mig. Men altså, Svendsen? det passer ikke, det passer ikke. Morgenfester, for eller imod? Ja, altså, Jamen, jeg kan... Jeg kan stå og lyve helt vildt, kan vi ikke? Det har ikke noget med narko at gøre. I plead the fifth.
Kæft, hvor fedt. Skål, Men jeg kan forstå, at vi når du spørger, om jeg er for eller imod, så kan man svare, det er jeg ligeglad med, så længe det ikke er mig, der er med. Nej, hvorfor er det, I svarer sådan? Jamen, det er super mærkeligt svar. Ja, I skal bare sige, har Nej, jeg ved du lyst? hvad? Det er sgu da ikke vi stemmen for dyre. Nå, det var fordi, jeg mente, om man skulle have lov til, eller om jeg ville. Hvad er Altså, det? jeg vil sgu ikke. Du vil gerne knippe en elefant, for det kan du ikke mærke. Jeg Det vil var sgu da dig, ikke have dyresex. Man snakker jo fra sit eget, ligesom Okay, sit eget okay. perspektiv. Ja, og der holder jeg stadig fast i dyresex, også kun hvis Roland tidligere, Møller der sagde arrangerer det. Men du sagde jo tidligere, undskyld, jeg afbryder. Men du sagde jo tidligere, at vi skulle tale om abort. Ja, men det kommer lige om lidt. Men jeg kan sgu da ikke... jeg kan da ikke få en abort. Nej, det er rigtigt nok. Men så skal du se vores spørgsmål, vi har med. Okay, Ja, nu bliver det godt. Nu bliver det godt. Morgenfester. Morgenfester. Du har overlevet en. Ja. I er fandme varme. I er dejlige. Vi er sgu da fulde. Ja, dejligt. Ja, skål for Mit navn det helvede. er Jesper Hjertekram. Jeg har ikke Kom mere. nu, Og du skål. lytter til Tsunami. Husk. Nej, hvor er det hyggeligt. Og der er også, Skørt så den i jeg oks. havde lige- det skal lige- der er lige for mange ting på en gang. Lige om lidt. Det er lidt en, der mumler. Jeg Det- vil bare sige, husk at trække vejret selvfølgelig. Husk at trække vejret, mand. Husk nu at meget trække. vigtigt. Jeg skal jo ses med Joks i morgen. Nå, ja. Og Christian von Hornslet Og og René Fredensborg. ondt hold. Oh my god. tungt. Cocktail, ja. Hvad skal I? Oh my Er det mandekurs? Det er sådan et... nej, det er et åbent kursus. Jeg tror, I er også velkomne. kommer ikke. Hvis det er. I er meget velkomne. Kursus i hvad? I Sydhavn, det er Hornslet åbent. Maler? Nye Kursus galleri. i Sydkamp. Malerkursus. Ja. Nå, prøv at kender I hinanden på kryds og tværs? Ja, I to kender hinanden? Ja. Svendsen, kender du... Jeg kendte ikke Roland på forhånd. Nej. Jeg kender Mikkel Jørgen. Men alle har set Under Sandet. Det vil jeg da håbe for dem. Det Har du ikke set den? Hvad? Jo. Nå. Vil du så ikke lige fortælle? Så kommer jeg lige referat her nu. Bare de første 20 minutter. Jeg har i hvert fald tænkt mig at Senere. sige Jeg ja. hyrer mig til din præstegruppe, så kommer jeg og laver et foredrag Om... om under sand. Nå, ja, okay. Det er jo en film, hvor Roland han taler tysk. Ja, det er imponerende. Det er vanvittigt. Men, Ja. men det har vi snakket om før. Vi skal nemlig høre, at har I bollet med hinanden? Vel at mærke. Nej, ikke meget bekendt. Nej, Tror I, I har bollet de samme damer? Kan der være et overlap? Må ikke. altså... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange du har knaldet. Jeg har ikke... Jeg er gift med min efterskolekæreste. Ej, det er sejt. Har du Ja. bollet hende, Roland Møller? Højst sandsynligt. Ej, det bliver... Jeg vil ikke stoppe den her snak, så. Det bliver... Jeg er sådan her barn af 80'erne, så kan du kalde mig pappa, for jeg har en ud af 10 gange nappet din mamma. Er du barn af 90'erne, kan du kalde mig baba, for jeg har en ud af 10 gange nappet din mamma. Og så kan jeg sige, er du barn af 0'erne? Så kan du kalde mig daddy. Nej. Ja, tak. Roland, hvis du skulle kaste Svendsen og Jøden til en rolle, hvad ser du dem i? Hvilken rolle? Jeg ser flere roller i dem. Er det en Og nu rolle, skal vi se- hvor han bliver voksen, og så bliver, eller han bliver tyk, og så bliver han mig, eller? Nå, det er meget smukt. Ja, eller vi bare spiller hver anden scene. Så skifter vi bare. Vi ligner jo faktisk hinanden. Det kan folk jo ikke se i radioen, men mig og Mikkel Jørgen, vi ligner hinanden ret meget. Det er helt... Michael er blevet lidt fed. kvapset. må jeg sige. Ja, du blev lidt kvapset. Ja. Hvad fanden sker der? Ja, det siger du bare. Jeg er blevet lykkelig her. Du er lykkelig. Jeg har lært brun sovs at kende. Men der er jo nogen, der får lykke ind igennem munden. Jeg ryger mindre chums. Jeg tror, det betyder noget. Gør det noget? Tager man på det? Jeg tror, det fucker med ens stofskift. Gør det det? Jeg tror, mit stof, det stof. Jeg ved det jo ikke. Jeg er jo ikke selv sådan en, der ved noget klogt, men jeg har en antagelse. Men vi skal snakke om biohack om lidt. Hvilke roller, tænker du, hvad vil Svendsen være god til at spille? Jamen, han har flere roller i sig også. Nu har jeg først lige mødt den unge mand. Ja. Men Udseendemæssigt? Udseendemæssigt? Jeg er 43 i øvrigt. Er du 43? What? Nå, jeg skulle lige sige, at han kunne spille Anja og Victor. Men, Robert Hansen, simpelthen. Robert Hansen har ja. Som Robert ser ud nu. Hvis vi skulle lave Roberts liv, så Til allersidst, så er Ja, det til mig. allersidst. Og Så trækker vi dig ind. og der er det bare os, der kører... Og hvad med Problemet er Michael? lige der, hvor Robert han får voldstop. Altså, Der er det Roland, der spiller ham. Så kan vi stå og grine lidt af det. Ja, det var sjovt. Jamen, jeg kunne godt forestille mig, at Jøden lave et remake af Op på Fars Hat, hvor han spiller Jarls Friis Mikkelsen. Ja, Ja, ej, hvor vil man gerne lave... Fars lille sur citron-træ. Connie. Okay, er det en aftale? Får I gjort det? Fuck ja. Skal vi ikke ud og have nogle flere øl bagefter? Det er jo næsten... Det er ikke til din psykolog bag. Jo, det skal vi da alle. Lisbeth Dahl skal spille den samme rolle en gang til, så er jeg fucking klar. Ja, Altså, jeg kan jo spille Onkel Anders. Altså, jeg ved ikke, skæg sidste sommer havde Helt gang løgn. Det vil være det mest vanvittige nogensinde, hvis du skulle spille med en børnefilm på den måde. Jeg vil sige ja, hvis de kommer på sport. Det er jeg ikke i tvivl om. Og så lover jeg at ikke at drikke på sættet. Skål. På sættet. Ikke inden og efter. Og skål på det. Svendsen, Jøden, kan I godt stå i et studie sammen?
Det har vi ikke noget problem med lige nu i hvert fald. Lige nu gør vi jo. Okay, men det er også lidt... Jeg vil gerne hen til, hvordan er forholdet mellem jøder og kristne egentlig? Nå, jamen, ja. Nå, på den nu måde. ved han jo godt, at jeg... Han ved jo godt, at jeg ikke er sådan en del af det originale udvalgte folk. Ja, fordi du er glødende ateist, nemlig, ikke? Det er ikke glødende, men jeg er i hvert fald ateist. Hvorfor var det nu, du kaldte det jøden i gamle dage? Det var sådan et øgenavn, jeg fik, fordi der var flere i min by, der hed Michael. Og så får man jo et øgenavn, og så når man... Men der var ikke noget med noget jøde at gøre overhovedet. Nej, men min familie er katolikker. Og så tror jeg, der var nogle grønjakker, som der synes, så må de ligner jo danskere. Og hvad er det for nogen, der ligner, men ikke er jøderne? Så er det jøderne? Og så var jeg sådan, mor, de driller mig og siger, at I hedder jøderne, men mor, så var der gerne med det. Det er det samme med mit rappernavn jo. Dabadon, det betyder Karl Smart. Det var fordi nogen, der sagde, at jeg spiller smart. Ja. Jeg tænker, fuck det. En Dabadon. Hvad er jeres rappernavn? Nu jeg står her og har ikke noget rappernavn. Jamen, jeg har ikke noget rappernavn. Har du ikke noget rappernavn? Nej, men det var derfor, jeg spurgte jer. Jeg hedder Jakob Svendsen. Jeg ved Lil Rob. Lil Rob. Ja. Ja. Lil Rob. Rob Your Baby og Robert Hansen og whatever. Rob the bank. Rob the bank. Men Lil Rob. Bliver du ikke så lidt forarvet, når der står en og siger, at han er ateist lige frem? Ja, det er han heller ikke. Det er han heller ikke. Michael, han er forvirret. Ja. Undskyld, jeg siger det. Jeg tror ikke, der er ret mange ateister. Nej, det er han nemlig ikke. Også bare når den måde, han taler om mandekurser og sådan noget, ikke? Som godt hører. Det er fordi, du ikke har tænkt dig ordentligt om. Men Roland, er det ikke også værd, du plejer at sige, når folk de får en pistol i nakken, så er alle troende? Jo. Det føles det bliver alle til Gud. Men det er jo... Det tror jeg ikke var Rolands. Det er jo Pascals vedmål, som vi er inde på der. At ved dit dødsleje, der mister du jo ikke noget ved at sige, at du tror på Gud. Fordi at hvis du så får at vide... hvis du dør, og der ikke er noget, så er det bare det. Du har ikke tabt noget. Men hvis der var en himmel, så vil du lige blive tilgivet. Men hele vejen igennem er der jo ikke noget at tabe ved at være på et af holdene. Okay, vil I høre en måske historie? Sin selvstændighed. Nej, måske at man ikke har lyst til at leve i frygten for at gøre et eller andet, fordi man ikke må, men man måske bare lader være, fordi man ikke har lyst. Hvad? Jamen, det gør jeg da også. Altså, jeg er heller ikke sådan en, der går og lyst sådan hele tiden. Men det du påkalder dig Gud lige, når du er ved at dø? Undskyld. Det har jeg virkelig ikke tænkt mig. Men ved du hvad? Jeg kan en vild historie, faktisk. Har I nogensinde hørt om The Iceman? Hvad? Det vil jeg gerne høre. The Iceman, han var en legemorder. Ja. Og det var han igennem mange år. 30-40 år eller sådan noget der. Og så han er så blevet taget, og så har der lavet nogle interviews med ham. Nogle lange interviews, som jeg har set og høvlet igennem til noget research. Og så er der, på et tidspunkt så spørger journalisten ham, er der nogensinde noget af det, du har gjort, du har fortrudt? Og han har slået mange ihjel. På alle mulige forskellige måder. Det er derfor, de ikke kunne finde ham, fordi han slog dem ihjel med armbryst og skud og eksploderede og arsenik og alt muligt andet. Og frøs dem ned. Og ja, han gjorde alt muligt. Sat den foran politigården og sådan nogle ting. Nå, men så siger han, ja, der er en episode, hvor jeg fortrød. Hvad var det? Det var en gut, der satte, og han vidste, at han skulle dø. Og så sagde han, oh, please God, please God, don't do it. Og så siger han, do you believe in God? He said, yes. Så okay, I give you 15 minutes. See if he comes and help you. Så gik han ud. Og ventede 5 minutter, så gik han ind, og så skød han ham.